Jeg var mere eller mindre overbevist om, at vi kunne blive verdensmestre det år. Vi har et potentiale, vi skal bare til at indfri. Det var nok den største skuffelse. Jeg synes faktisk ikke engang, det er ret rart at snakke om stadigvæk. Jeg synes også, vi fejler virkelig som hold. Måske er samarbejdet rent faktisk slidt op, om man så må sige, på det tidspunkt. Jamen, jeg blev jo kontaktet jo. Jeg tror, det var godt for os som hold, at vi fik en ny træner og nogle nye øjne på tingene. Det ultimative, vi kan nå inden for kvindehåndbold som dansk træner, det er at blive kvindelandstræner. Det var sindssygt. Hver aktion var med døden til følge. Men lige der vendte det til, så kan vi godt tage det hele. Jeg er virkelig stolt af at være en del af det her hold, som jeg synes kan noget helt unikt. Vi føler, at vi har mange mennesker bag os, og at håndbold kvinderne igen er et stort produkt i Danmark. Vi vil gøre alt i hvert fald for, at det er os, der står øverst på podiet i december. Inden Japan, tror jeg, vi var mange. Jeg gjorde i hvert fald sad med en fornemmelse af, at vi var på en rejse den rigtige vej. Jeg var mere eller mindre overbevist om, at vi kunne blive verdensmestre det år. Jeg synes, at de træninger og samlinger, vi havde haft op til, var super gode. Jeg synes, sammenholdet på holdet var stærkt. Jeg synes, vi spillede fornuftigt. Det var et hold, der troede på sig selv, men at vi havde ikke lige så mange redskaber i vores værktøjskasse, som vi har i dag. Mit fornemmelse var, at vi havde rigtig mange kompetencer. Vi havde rigtig mange dygtige forsvarsspillere, angrebsspillere, rigtig dygtige målmænd. Men manglede lige det sidste for ligesom at knække koden til det her rigtig gode spil. I declare the 24th IHF Women Handball World Championship open. Altså, der er ingen tvivl om, at der var nervøsitet, og jeg tror egentlig mange af spillerne også havde en fornemmelse af, at det her det kunne godt blive lidt mere, end vi havde prøvet før. Og det tror jeg også gav en lille smule nerver. Det blev hårdt fysisk og mentalt for os. Var en meget, meget hård indledende pulje. Tyskerne spiller måske lidt over evne i løbet af det puljespil der. Og det er sådan den kamp, som når jeg ser tilbage, som irriterer mig mest, at vi ikke vandt. Fremragende til at starte med! Så brænder vi op i røven med det! Hold nu bare fast med at lægge det tryk, vi gør til at starte med! Lad være med at afvige! Så slår jo Frankrig en god kamp og har andre gode kampe. Så taber vi nogle andre kampe, så man tænkte, okay, dem havde man måske inden sagt, det var der, man havde chancen. Men vi laver sådan nogle uventede resultater, og vi slår også Holland. Og slår ikke rigtigt til, når det så for alvor gælder. Der er også flere højdepunkter, blandt andet en Frankrig-kamp tidligere på den slutrunde, hvor man sådan ligesom så noget af det her og tænkte, wow, vi er på vej. Og så kampen mod Serbien. Og et skud på overlæggeren til sidst, der definerer, eller kommer til at definere hele den slutrunde og skaber et resultat, som jo desværre bliver lavpunkt i en rejse, som jeg ellers synes så fint ud. Det sidder stadigvæk i mig, vil jeg sige. Det er nok et af de værste 5, 6, 10 sekunder, jeg har haft i mit liv. Og det er jo om mig stadigvæk. Altså, og den følelse, den ønsker jeg ikke for nogen. Altså, det var virkelig ubehag af en helt anden verden. Det var nok den største skuffelse, værste øjeblik i min håndboldkarriere. Det var, da
da hornet, eller da kampen sluttede, da hornet lød, og at det hele bare forsvandt. Jeg var virkelig ked af det. Jeg var virkelig skuffet. Den her store drøm om at komme til OL var så tæt på, og alligevel var vi så langt fra at nå den. Da vi sidder i omklædningsrummet efter den kamp, der er jeg jo helt sønderknust, og ja, jeg synes faktisk ikke engang, det er ret rart at snakke om stadigvæk. Altså, fordi selvom det er så lang tid siden, så er det bare en følelse af total mislykkethed. Det var den hårdeste slutrunde, jeg havde med til. Det var på alle måder ikke sådan, en slutrunde skal være. Det var, når man spiller så mange kampe, og hele den måde, en slutrunde er bygget op på, det i sig selv er hårdt. Altså, det er et hårdt program. Men den måde, som vi var igennem tingene på, og den måde, vi gjorde tingene på, evaluerede kampene på, var som hold, det fungerede ikke. Jeg tror, at for eksempel 2018 og 2019-mesterskaberne var jo sindssygt hårde også for vores selvforståelse. Og vi leverede rigtig gode ting i Japan, men vi fik det jo ikke forløst i den forstand, at vi sikrede den her OL-kvalplads. Der er vi færdige, altså alle sammen. Og jeg ved ikke, hvordan de andre helt præcist har haft det, men jeg tror faktisk allerede efter kampen var jeg jo klar til at gå ud og sige op. Altså, og hvis ikke Morten Henriksen havde sagt til mig, at nu skulle jeg lige vente og trække vejret, så havde jeg nok gjort det. Altså, fordi jeg havde en fornemmelse af, at nu den slutrunde havde jeg prøvet at give alt. Og den havde også været hård, altså den havde været hård for os alle sammen, også fordi jeg lagde ekstremt meget pres på dem. Men jeg synes også, de viste, at de godt kunne tåle det. Så vi var helt nede at vinde, efter vi tager med 2 til Norge i mellemspillet, hvor vi har rigtig godt styr på dem for første gang i rigtig lang tid. Og så smider det lidt selv, fordi vi nok bliver lidt nervøse over, at det går så godt. Og det kan lyde paradoksalt, men det sker jo en gang imellem. Og så rejser vi os mod Holland superflot. Og er egentlig klar til den her serbenskamp, hvor de giver os muligheden for at komme i OL. Og det var mega hårdt for os alle sammen. Så der i mine øjne, stadigvæk, der var vi færdige med hinanden. Jamen altså, det der sker, det er egentlig ikke anderledes end efter alle mulige andre slutrunder. Det er jo, at landstræner og jeg sætter os. Og ud fra nogle forskellige punkter, som er defineret i fællesskab, primært måske mig, kigger slutrunden og det forgangne over igennem, og prøver ikke mindst også at kigge fremad. Og det er jo her, at vi finder ud af, at måske er samarbejdet rent faktisk lidt op, om man så må sige, på det tidspunkt. Jeg synes jo faktisk, Claus og Lars og spillerne havde rejst flot og var kommet et pænt stykke tilbage. Det har desværre ikke udmøntet sig i resultaterne på daværende tidspunkt. Så jeg synes, nogle af de opgør, som Claus også har taget omkring det professionelle, omkring det fysiske, det skal tilskrives stor ære til Claus og en stor del af den rejse, eller på det resultat, vi har opnået den dag i dag. Det er nogle af de handlinger, der blev lavet dengang. Det er det, de også medvirker til. Men omvendt stod vi også et sted, hvor jeg tror, at noget af det drejede sig om, det var at prøve at kigge på et setup med en ny ændring af kulturen, hvor vi skulle prøve at skabe en ramme rundt om spillerne, der var en lille smule anderledes. Det er lang tid siden. Jamen, jeg blev jo kontaktet jo af DHF og blev spurgt, om jeg kunne være interesseret i at være en del af en gruppe trænere, der skulle til jobsamtale. Og det kunne jeg jo godt. Altså, det ville jeg jo gerne høre, hvad der er. Så det var egentlig, tror jeg, starten på det. Ja, det var den eneste, jeg kunne se overtage. Altså, så hvis du spurgte mig på det tidspunkt, så ville det også være ham, jeg ville have taget. Jamen, det er jo ultimativt, så selvom jeg træner et tophold i Esbjerg, så på det her tidspunkt, så er det jo stadigvæk det ultimative, vi kan nå inden for kvinderhåndbold som dansk træner. Det er jo blevet kvindelandstræner. Og så kendte jeg nogle af spillerne i forvejen og synes, at der var noget uforløst i det, og jeg elsker store udfordringer. Jeg hedder Jesper Håndbæk Jensen. Jeg er 42 år og bosiddende i Esbjerg. Jamen, jeg har fået den store ære at blive træner for håndbolddamerne, og det er sindssygt stolt over, og ydmyg og glad for, og andet muligt ting. Så det er en stor opgave, det ved vi godt, men
men jeg glæder mig også helt vildt sådan. Jeg er meget glad for at høre den nyhed. Jeg synes, Jesper han er en enormt dygtig træner. Nu har jeg stået over for ham i klubpositionen, hvor jeg har spillet mod ham som træner mange gange, og har altid syntes, han var sindssygt dygtig til at udvikle sine spillere. Jamen, min reaktion var egentlig, at jeg tror, det var godt for os som hold, at vi fik en ny træner og nogle nye øjne på tingene. Nu hvor jeg havde hørt, at Claus ikke skulle være der længere, så håbede jeg på, at det blev Jesper. Og jeg sagde også både til Jesper og til Morten Henriksen, der skulle ud og finde, at det håbede jeg på, så det blev jeg også selvfølgelig glad for, at det blev ham. Jamen, det tænker jeg godt. Jeg tænker, at det var tid til, at der skulle ske noget andet på den front. Og så synes jeg, at Jesper er og var en fantastisk dygtig træner. Jeg kendte ham ikke ret godt, men kunne bare se på de resultater, han leverede, og måden, han fik hans spillere til at præstere på, måden, hans hold spillede på, kunne man se, at han var dygtig. Jamen, jeg kendte jo ikke Jesper så godt dengang, men vidste jo, at han havde lavet store resultater i Esbjerg, og umiddelbart virkede han som en virkelig sympatisk person, og så har jeg jo bare fået kendskab hen ad vejen, også til hans håndboldmæssige kvaliteter. Jeg kan i hvert fald huske, at vi havde en sæson. Jeg tror, det var op til, at Jesper blev landstræner, hvor det var, at jeg spillede i Herning IKAs håndbold, og han var træner i Esbjerg. Jeg tror, vi tabte 8-9 gange i løbet af den sæson til Esbjerg. Det var skide irriterende. Så jeg vidste jo godt, at Arma og Hansøl, de kunne udrette nogle gode ting. Men han er bare blevet ved med at overraske positivt hele vejen. Jeg har godt tænkt mig at ændre kultur. Jeg har godt tænkt mig at give noget rum til nogle nye spillere, til de unge spillere. Jeg håber bare, at jeg bliver udtaget, og at jeg er god nok i Jespers øjne. Så en kæmpe risiko for, at jeg ikke synes, det var sjovt mere. Det var vel også helt sikkert den sværeste beslutning, jeg skulle tage som kvindelandstræner indtil nu i hvert fald.